Da huset brændte, det var om natten i oktober 2011, og det var mørkt, og det blæste. Og da jeg så kommer ud, der stod flammerne så op af stråtaget, og jeg var jo på det tidspunkt næsten overbevist om, at nu var vi ved at miste hele huset. I Spodsbjerg ved Hundested med udsigt over Kattegat, ja helt til Grønland om man vil, ligger polarforskeren Knud Rasmussens hus. Huset er bygget i 1917 og står som et symbol på Danmarks samhørighed med Grønland og ikke mindst et værdifuldt indblik i den enestående arktiske kultur. Som den ukronede konge af Thule er Knud Rasmussen den dag i dag et åndeligt fyrtårn i kongernes Nordsjælland. Jeg har aldrig følt nogen egentlig hjemfølelse i vores lejligheder i København. Jeg får aldrig mere ud af dem end netop det foreløbige, som ligger i begrebet en lejlighed. En storby er som et fuglefjeld skabt af mennesker. Det kan være godt for en tid, men så får man nok af virvaret af de skrigende alke, de piftende tejster og de grådige rovmåger, og man længes af hjertet efter villandens ensomme rede ved en stille fjern sø. Som følge af denne opfattelse arbejder mine tanker mest med fremtidshjemmet i vort nye hus i Hundested. Herom kredser de tidligt og silde. Jeg længes hjem. Længes meget hjem. Det Knud Rasmussen har ønsket sig med huset i Hundested var som udgangspunkt et feriehus til sin familie og sig selv. Men meget, meget hurtigt efter han fik det bygget, overtog, skal man sige, hans arbejde, når han var i Danmark, funktionerne fuldstændig. Han skabte sig et refugium, hvor han fik arbejdet. Nogle gange så blev det refugium så overløbet af alle hans kolleger og andre, som skulle bidrage til arbejdet, at han faktisk tog væk herfra også for at få mere ro. Men det blev simpelthen et samlingspunkt for Knud Rasmussen og hans arbejde, og alle dem, der var en del af det. Og det var ikke så få. Lige nu står vi i et rum, som Knud Rasmussen har brugt som sit arbejdsværelse. Det har været et sted, han kunne trække sig tilbage og sidde og arbejde mere uforstyrret, når hele huset har været fyldt med gæster og kolleger, familie måske også, i et rum, som fik navnet Hulen. Og det forstår man godt, når man ser det i dag. Ilden er jo varme, og varme er jo en livsnødvendighed, især når man rejser i Arktis. I forhold til hans liv på hundeslæde og i telt og snehytte, der er det her er et rigtigt hjem. Det var meget, meget stærkt at opleve, hvor voldsomt ilden hærgede det. Men heldigvis så kæmpede brandfolkene hele natten og langt ud på formiddagen, før de endelig havde fået slukket ilden. Og de kunne fortælle, at det var sjældent, at de har pøst så meget vand ned igennem et hus, som de gjorde her. Så snart det var muligt, var vi inde i huset og begyndte at tage museumsgenstanden ud, og så ellers bare rømme huset langsomt. Det sker stort set aldrig, at et hus som det her bliver tømt fuldstændig, bliver gået igennem fra kælder til kvist. Vi har så selv kunne foretage de her farvearkæologiske undersøgelser, som gør, at nu er de malet op i de rigtige farver i forhold til, hvordan det har set ud, da Knud Rasmussen var i huset. Det er jo næsten synd at sige, men det har jo faktisk givet huset et fantastisk løft. Huset står langt mere autentisk nu, end det gjorde lige før branden. Hvis vi havde mistet huset, havde vi også mistet en helt fysisk forankring i det tankegods, som Knud Rasmussen bragte til Danmark og bragte ud til os alle sammen. Al civilisation må i sine konsekvenser føre et hvert naturfolk i undergang. Denne undergang er både af åndelig og materiel art. Civilisationen forkætrer de primitive religioner og indfører kristendommen. Den fører med sig en ny ånd og en fremmed moral, som strider mod de primitives vedtægter og sædvaner. Men med den åndelige omvæltning følger den materielle. Det eskimoiske erhverv, som er baseret på en absolut ikke-indblanding af noget fremmed, kan ikke længere opfylde de nye krav, som menneskene stiller. Og folkets materielle undergang bliver følgen. Hvis ikke de nye mennesker, som indpoder de nye idéer og fordringer til tilværelsen, er i stand til at erstatte det, de omvælter, med noget andet og bedre.